Velkommen til. Jeg vil nu vise dig vores nye app til øget indflydelse. Appen fås til iPhone og Android, og her viser jeg appen på iPhone. Gå ind i App Store, søg på Power to Influence, så kommer appen frem på dansk og engelsk. Når du åbner appen første gang, skal du indtaste en e-mail og adgangskode. Men du kan faktisk teste din indflydelsesstil uden at logge ind, så det prøver vi først. Du skal svare på 20 spørgsmål, og herefter viser appen, hvilken indflydelsesstil du fik høj score på, og der er også en kort forklaring til. For at logge ind i appen, skal du bruge e-mailen app@powertoinfluence.dk og adgangskoden 2E50B1. Næste gang du åbner appen, behøver du ikke at indtaste password igen. Vi trykker på Min indflydelse og kommer til en ny oversigt, hvor vi starter med at trykke os ind på influence-modellen. Her ser du en oversigt over de forskellige energier og indflydelsesstile. Vi trykker videre på Asserting og får en kort forklaring på stilen, samt mulighed for at læse mere om de forskellige adfærd. Du kan også få en uddybning af adfærden og se en video med eksempler på indflydelsesstilen. Under Personligt træningsmål har du mulighed for at indskrive dit mål fra kurset eller sætte dig nye mål. Du vælger også den indflydelsesstil og adfærd, du vil arbejde med, og endelig kan du sætte en påmindelse, der minder dig om at arbejde videre med din indflydelsesstile. I appen har du også mulighed for at optage videoer, som du efterfølgende kan bruge til egen feedback og udvikling. Endeligt har du ved hjælp af stilguiden mulighed for at forberede dig til en indflydelsessituation. Ved at svare på de 32 spørgsmål vil appen fortælle, hvilken indflydelsesstil, der er optimal til situationen. Hvis du f.eks. sidder i et tog og ønsker at arbejde videre med din forberedelse på et andet tidspunkt, har du mulighed for at sende en e-mail til dig selv med resultatet. Kontakt os ved at trykke på P2i i øverste højre hjørne, hvor du kan sende os en mail, ringe til os og besøge vores hjemmeside. Husk også at følge os på Twitter og LinkedIn, hvor vi kommer med artikler og nyheder om indflydelse og influence-modellen. God fornøjelse.